Nu. Ved du, hvordan har du det? Jamen, jeg tror, jeg skal få ned sådan noget lortevand. Jeg tror ikke, det er 5 minusgrader dernede. Er det ikke så godt? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg må få 100 kroner for det. Ja. Har du tænkt dig at strikke? Ej. Okay, så er jeg god rømme og højde det. Jeg kan jo finde siver. Nej, jeg må ikke komme på YouTube. Så prøv at få det vent. Ja, det kan du købe med pinden. Jeg er klar. Okay, jeg er klar med pindsiver. Jeg er klar. Jeg kan være. 1, 2, Det er koldt der. Jeg har ikke så meget hjem nu. 100 kroner! Er du en gang mere? Nej, det tror jeg ikke. 100 kroner, man kan tage det. Nej, så er det 200. Man kan tage det stort om det. 200, så tager du op mere. På min kæft. 250. Måske en anden dag. 250! Nå tak, jeg skriver. Det er min grin en gang, hallo! Du bløder over det hele, mand! Hvad siger man, hvor er det klump? Jeg bløder over alt på dine ben! Nej, det kilder, Daniel! Hvor er det koldt her? Hvor var det klump? Ja, der var mor strøm, det var mor strøm, der var. Ja, det er piratfisk. Hold da på det, hvis du henter et underhyre, man skal ikke gælde. Der er højt over det hele. Hvor er det koldt der? Ordentlig til Arsjak. Det er først 100 kroner i lommen, men det er så ned! Månne, mand! Vi er nødt til 100 kroner. Og om den siger mig, han er så sjov, jeg har sådan noget. Ja, du er ikke en kort! Du er skabskabsen der nede! Du er skabskabsen der nede! Hvor stopper den? Jeg må ikke tænke dig, så kom op, jeg skal sådan der nede. Kom så, jeg kan sætte lortebukser på. Jeg kan ikke lide lortebukser, skriver hun. Så er der med dine andre bukser. Nå, jeg kan tale med din fjord. Ja. Nej, vi ses godt. Vi skal trække hjem nu. Vi ses på med bukser. Nej, vi trækker hjem nu. Det er Rino. Ikke Rino. Vi ses. Jeg dropper land. Har du håndklæder med? Nej. Fuck, man! Skal du is? Hvor lang tid skal der blive? Jeg er sulten. Jeg skal i solen, mand. Kom, det går. Skal du gå på vej? Det er ikke for at